Vi skal jo have en omfartsvej ind under jernbanen her, og den bedste måde at gøre det på, for ikke at forstyrre togdriften alt for meget, det er, at vi har bygget broen ved siden af banen. Og så har vi nu fået lov til at lukke banen i 4 døgn, hvor vi på de 4 døgn skal grave banen væk, skal skubbe broen ind og lægge det til igen, lægge skinner på igen, sådan så toget kan køre igen mandag morgen. Broen
er jo ikke en lille let sag. Den vejer 2.000 ton. Og til det der er der 8 dundkræfte, som så at sige løfter den et lille stykke, hvor den så bliver skubbet frem af nogle andre dundkræfte, og så sat ned igen. Og sådan bliver den flyttet stepvis en meter ad gangen, indtil den er flyttet ind, hvor den skal stå. Og det svarer til, at den skal flyttes ca. 40 meter i længderetningen. Broen her bliver færdig her i denne weekend. Selve omfartsvejen den bliver færdig i efteråret næste år, altså i 2014. Der skulle de første biler gerne kunne køre på omfartsvejen. For det hele det skal klappe på så kort tid, hvor der er så mange tusind kubikmeter jord, der skal graves væk, og ting, der skal laves, en bund, der skal gøres klar, og en bro, der skal skubbes, og det hele skal dækkes til igen, så arbejder der rigtig mange mennesker i døgndrift. Vi startede natten til torsdag klokken 2, efter det sidste tog havde passeret, med at skære skinnerne op og lægge dem til side. Og mandag morgen her, 4 døgn senere, så skal toget kunne køre igen. Der er i størrelsesorden har der været en 10-15 mand på pladsen hele døgnet, og det er klart, at det er ikke de samme, der er der hele tiden, men der er blevet taget godt fra, og det er hele natten, og det er hele dagen, døgnet rundt, fra torsdag tidlig morgen til mandag tidlig morgen. Det er det, vi har. Det kan godt være, at det er det, der er 5 liter af det der belæg.
Thank you.